MP og sådan der. Okay. Ja, okay, det kan lidt mere end at bare spille CS. Okay! Kåre mod Jabi 1v1! Granater i spil. Jeg er meget spændt på, hvordan jeg kommer til at prøve at løbe. Jeg ved næsten igen til det går. Har du en plan? Har du en taktik? Hvordan... Skyder. Du skyder. Sådan der. Ja, der er mange måder at vælge mellem. Du har en plan, kan jeg se. Og en smoke. Så er det Jami. Skal du udfordre os lidt, eller hvad? Skal du... Smid lige den M4 der. Hvad for et våben skal han skyde med? En piver. Det er en piver. Den er god, den er. Come on! Let's go! Ja, præcis!